tøjfarver jo. Det er temmelig relevant, det er faktisk have lov til. Vind bag den hvide streg. Vind bag den hvide streg. Hvide streg. Det skal være der. Så foran! Fremstræk frihed og i tryghed. Friheden! Længe leve! Mange tak. I dybt rør. Der sker ting og sager her.
jeg skal gå midt under filmen. Det skal være teaterprøve igen, mens der er film. Under hele filmen? Ja. Så kan jeg jo lige så godt se den. Altså. Er den kedelig? Aner det ikke. Men jeg bryder mig ikke særlig meget om fastspændte. Hvorfor ikke? Ja, det ved jeg ikke. Altså, det er jo et personligt synspunkt, ikke? Det er altid sandt. Prøv at gå på den her til at skille af. Har du ikke noget? Det var dig, der lavede lys af den her dag, var det ikke? Jo, jeg er i lørdags. Det så rækker du ud. Det var rocklys, synes jeg. Det var sådan nogenlunde. Det var lidt svært at lave noget ordentligt. Musikken var jo ikke så fedt, synes jeg. Det var da kedeligt, altså. Du spiller måske selv, eller sådan noget. Vi har det jo lokalt herovre. Ja, fedt. Spiller du også? Ja, og mange steder. Mange steder er jo helt klart. Ja. Det ved jeg ikke, altså. Du har bare kommet op og kigge i dag. Ja. På tirsdag måske. Efter fællesmødet. Ja. Der er du også bare kommet til fællesmødet, eller hvad det er? Du synes? Ja, det var meget klart. Klart nok. Ja. Okay. Det er din test, ikke? Ah. Okay. Hej. Vi gik egentlig ikke så meget i detaljer, fordi det ville vi vente med, indtil vi kom i gang. Så vi holder et møde på mandag kl. 6 for at snakke om, hvad for nogle materialer, der skal tjekkes ud. Og det er fedt, hvis der kommer så mange som muligt, som tror, de vil være med til arbejdsugen. Teatergruppen arbejder på det tidspunkt, men vi må komme ned og få et check-up som senere. Ja. Der er demo på torsdag. I kan arbejde. Det er ikke ved det. 90 på kultur. 90 på kultur. Jeg siger bare til, at han er larme med gryder og morgen, og hvad fanden man Hvad? Det vil, der mener jeg sådan noget med, man kan snakke sammen, uden at der behøver at være bare indblandet, ikke også? Fordi jeg synes, det er enormt mange gange, når man kommer herned til et eller andet arrangement, så folk de kan ikke snakke sammen, fordi det er enormt frustrerende det der med, når man var fuld af han eller hende, og det giver enormt dårligt. Måske skulle vi tage det op efter arbejdsugen. Jeg synes også, det var enormt synd. Når arrangementerne er også en af grundene til, at jeg kommer i huset, ikke? Fordi jeg kommer tit, og jeg morer mig herligt. Men jeg synes også, det har meget at gøre med, ikke også, at mange af de arrangementer, det er noget for punks, ikke også? Og det synes jeg er helt fedt, og det kan jeg godt lide. Jo, det synes jeg. Og det musik kan jeg godt lide, men jeg synes bare, at nu har vi kørt i den rille mere eller mindre et halvt år, ikke også? Og det er blevet bevist gang på gang, at de punks, der laver ikke en skid, vel? Lad lige være med at afbryde mig, tak. At vi skulle ikke få nogen folk ind i huset ved at lave koncerter overhovedet. Det er da klart. Man kan da ikke formidle en eller anden form for ansvarsfølelse eller medansvar eller noget som helst videre ved at lave koncert, men det er underholdning. Det kan vi gøre ved at der er andre aktiviteter i huset. Og det synes jeg også, vi har snakket om før, at det hænger temmelig tykt sammen, for eksempel de ting, som der skal ske i arbejdsugen, og de omstruktureringer i huset, som vi har gennemdiskuteret. Og jeg synes, at bare vi tæsker grøn langkål på nogle ting, som vi har gennemtaget. Der er nødt til at være nattevagter på grund af no-brains. Lad os tage den i aften. Kan vi gå op i øveren? Åben for. Og hvad? Og holde lige. Klagen i sit værelse. Det er sådan to.
Er moren med nede i køkkenet? Ja. Det er et lidt dumt spørgsmål måske. Synes men du? Fanden gør ikke det. Kan du hjælpes? Ja, jeg kan slet ikke finde ud af det. Kan du ikke finde ud af det? Nej, det er bare at tage og halvere sammen i de her kartofler og smide dem op i en gryde og hælde noget vand over noget salt og koge dem. Gør jeg noget? Ja. Det smager godt. Skal vi snart spise? Okay. Så er det nu. Her. Fat kniven. Mandsmod. Ja. Rejs dig op, du danske mand. Skal jeg bruge et bræt? Må du skulle se om. Nå, må jeg ikke et bræt. Ellers ligger der nogen ude i værkstedet. Jeg laver noget mus, og så laver jeg nogle champignon og jordskokker og tomater med rødvinssovs. Og rister nogle ris, der er godt på forhånd. Men det er en økonomisk model. Der er forskellige elementer ud fra Hans Bischoff-princippet. Hans Bischoff tegner og fortæller. Og her ser vi så en tredjedel af kagen, der går direkte i lommen på de forkerte. Ja. Ja. Og det er derfor, og de her Jensen... indimellem så nyder systemet svogler godt af frynsegoder. Det er derfor, de her Jensen må betale, hvad de betaler. Og de kan også se det. Det er jo lidt af en hurdle, det her. Er der andre vigtige politiske elementer i køkkenfunktionen? Køkkenfunktionen? Ja, det er sådan... En gang der var militante vegetarer en stærk front her i køkkenet. Det er desværre gået lidt bort. Nu laver jeg heller ikke så meget hernede selv. Det er sådan... Jeg vil hermed have den glæde at byde velkommen til aftenens og månedens og den første i årets teatercafé. Og vi har spillet. Det er årets spil.
too early, not to take it easy. Og vi byder hermed velkommen til Peter Tud og Peter Jacobsen. Og de spiller noget meget smukt flamenco. Kan vi give dem noget klap? Og det er sort, og det er hvide drikker, og det er det hele det drejer sig om næsten da. Jeg vil hermed præsentere sort. Og hvid. Og det er en fuldstændig ro, ikke? Og de vil nu under meget seriøse omstændigheder gå i gang med
God. Alle kender God, og de tager hinanden i hånden og ønsker held og lykke. Ja, vi har for eksempel lige holdt infomøde, ikke? Og sidder og haft det skide dårligt over, at der var så kedeligt i fe, og hvad fanden kunne vi gøre, og hvad kunne vi arrangere for, at det skulle blive federe og sådan noget. Ja, eller jeg har det i hvert fald sådan, at det er lige så vigtigt for mig, det er lige så vigtigt for mig, at der er og der er noget at æde, og at sådan nogle praktiske ting fungerer, som det er for mig at stå og spejle mig i et eller andet spejl og spille et eller andet teater, eller hvad fanden folk laver. Hvis ikke jeg gør det, og nogle andre folk gør, jeg skulle bare ikke gjort. Jamen, der mangler, jeg synes i huset her, der mangler en eller anden større forståelse af, at vi er trods alt et hus, ikke? Vi er under samme tag. Og at der burde være en gruppe, som bestod af folk fra alle grupper. Men det gør der ikke. Der er nogle enkelte grupper, der sætter sig på, at nu vil de være i standsættelsesgruppe eller sådan noget. Ellers anlægget er bestilt. Lyset ordner jeg den aften. Jeg laver lys den aften. Jeg laver kulørt lys på Taste og hvidt lys på Cinema Noir. Og så prøver jeg på en eller anden måde at trække lyset ud i salen. Og prøve at lade rummet blive lidt integreret også. Jeg har nogle idéer, jeg vil lege lidt med. Skal jeg lige have bestilt det lys også, men ellers ser det ud til at køre på skinner også. Jeg tænker dig at være fremtid, det vil godt. Altså, jeg har ikke tænkt mig at lægge ret meget mere arbejde i det her, fordi jeg synes, det er for latterligt. Jeg synes, folks holdning til at komme til koncerter og film er for latterligt, så den trækker ganske enkelt fra det. Og når folk holder op med at opføre sig fuldstændig latterligt, så vil jeg begynde at spille på at lave noget arbejde igen. Jeg ved ikke rigtig, om man kan komme udenom de der ting der. For sådan er det bare alle steder. Der er splittelse alle steder simpelthen. Så vi er jo ikke guderne. Altså. Jeg tror, at på en eller anden måde, så er det næsten umuligt, at en helt fuldstændig retfærdig fordeling af tingene. Det er simpelthen ikke det kan her samfund. Vi er slet ikke opdraget til. Så før vi kan nå frem, altså det er netop det, vi er i en eller anden proces, ikke, hvor vi er i gang med at opdrage os selv. Ikke? Er det ikke ved at udvikle sådan et eller andet hus med 1000 ansigter, der på en gang ligesom kan være et ansigt, og så de 1000 hver for sig? Jeg mener, der bliver spillet og malet og tegnet og danset og leget som aldrig før, ikke? Her, fordi du står ikke et særligt godt sted lyttemæssigt. Så du skal have enormt meget på fornemmelsen, hvad der foregår, når du gør sådan her. Ikke? Og hvis du er i tvivl, så vælter du bare ind på scenen. Og selv at høre, hvordan det lyder.
Okay. Hvad hedder du? Du er der lige der? Jeg hedder Søren. Jeg har været her nogle gange før, så måske. Jeg hedder Spejlægger, og jeg har været her til nogle musikarrangementer. Men i aften skal jeg lave lyd op i salen til Disneyland After Dark. Fedt nok. Så jeg er på arbejdsholdet. Ja, det er fedt nok. Jeg hedder Chris. Hvad laver du heroppe? Jeg er servitruse nedunder. Hvad sker der heroppe i aften, tror du? Ej, der kommer gang i den. I saw this funny guy tumbling to the next bar. He was once a great gambler, but he didn't get far. On his lips I have to have lied. So I said, Reno, just watch him die. When I was just a baby, my mother, she said, son, when you be big one, don't ever touch a gun. But I shot a man in Reno, just watch him die. When I think, I hang my head and cry. Og hvor fanden det skal havne henne, det ved vi jo ikke.